Bagud, Sofia bagud. Jeg ringer lige noget. Hvad det tænker jeg? Jeg vil så gerne bage, fordi vi nu ikke... Det lyder da også dejligt. Nu er det lige sige, at vi bliver nødt til at bage. Hey, midtbane! Kom nu hjem! Så skal der få lykke. Ja. Og det skal være en bab. Ja, så er det hjem igen! Men glasur, der ligner lykke. Nu mærker Luna. Det var en god idé. Og A udad! A udad! Det kan det ikke. Ja, det er sgu meget godt, Vik. Kom igen. Og Anastasia, så har vi Mille med på midten. Og modsat. Luna er modsat. Værsgo, Luna. Kom så. Ind til målmanden, Emilie. Luna. Bare løb direkte mod kassen, hvis du kan næste gang. Det er ganske udmærket. Ind for en mål, Mille! Ind for en mål! Godt, det der! Ja, træk længere tilbage. Anastasia, så du nu med ind på midten, ikke også? Kom igen. Det er jo bare hørt godt sparket før. Får man se det. Luna! Husk lige at komme ind og dække op også. Godt af. Det er kæmpe der. Modsat, Anna. Modsat. Og videre over, Mille. Kom med, Anna Sofie. Er du færdig med at spille? Nu mærker spillet, piger. Mille, træk lidt længere tilbage.